Jeg vil heller ikke spise af en tallerken, andre havde spist af, hvis man kan sige det sådan. Jeg føler, at jeg sidder her og bliver belært. Jeg identificerer mig som jomfru. Så kan jeg ikke sige noget. Mit body count er... Hvorfor er Wagyu-kød det bedste kød? Det er fordi, der ikke er mange, der kan få fat i det. Prøv at du har det sygeste. Velkommen til Sandhed eller Shot med... Lukas. Og Magnus. Seo fra TikTok. Ja. Yeah. TikTok. I dag skal vi svare på en masse spørgsmål. Svarer man, så svarer man ærligt. Vil man ikke svare, tyrer man til shotglasset. Er I indforstået med reglerne? Fuldstændig. Fuldstændig. Ski godt dog. Yes. Vi kender jo lidt hinanden fra TikTok. Ja. Du har jo udtalt dig på en live om, at du ikke er så glad for mig. Ja. Hvordan kan det være? Jamen, det er bare fordi, jeg ikke synes specielt godt om dit erhverv. Men jeg kender jo ikke din person. Det er rigtigt. Jeg kan så sige, at jeg er meget sød. Nå? Du må tage mit ord. Ja. Det må jeg vel. Det er det eneste, vi kan tage. Det må jeg vel, altså. Og har du set min TikTok? Ja, lidt. Man Du ved, ser hvad jo lidt jeg på For You-pagen, ja. Jeg ved godt, hvad du laver, ja. Og hvad er din holdning? Jamen, det er jo, at jeg vil ikke have, at min datter skulle gøre det i hvert fald. Det er min holdning til det. Men vil du date en, der lavede OnlyFans? Nej, det vil jeg godt nok ikke. Det kunne jeg ikke finde på at gøre. Vil du? Nej. Altså, jeg vil heller ikke spise af en tallerken, andre havde spist af, hvis man kan sige det sådan. Det er faktisk rigtig godt sagt. Det er rigtig godt sagt. Ja. Det vil jeg ikke gøre. Hvad kan jeg gøre anderledes? Altså, hvordan kan jeg stadig lave OF, men stadig være sådan respected? Jamen, det kan man ikke, det kan man ikke. Det er for sent. Du er der nu, hvor Så hvis jeg stopper nu, så kan jeg simpelthen ikke gain min respekt? Nej. Altså, det vil jeg ikke sige. Altså, igen, hvilken respekt er det, du snakker om? Selvrespekt. Altså, jeg vil sige, så skulle dit udseende i hvert fald ændre sig, så man ikke længere ville kunne genkende dig. Så kan det måske godt være, at det var... Damn. Eller så vil man jo for evigt have mistet selvrespekten, når man gør sådan nogle ting, kan man sige. Hvor gammel er du? 18. Hvorfor er du så god til at formulere dig selv? Det ved jeg ikke, hvorfor jeg er. Det er jo bare... Vil I hellere have en erfaren kvinde eller en uerfaren kvinde? Vil I helst have en pige med et højt body count eller et lavt body count? Lav body count? Ja, det vil være en lav body count. Men en anden snak, det er, om hun er erfaren eller ej. Og man vil selvfølgelig altid helst have en erfaren kvinde. Det er klart. Så en erfaren kvinde med lav? Men det kan du jo selv gøre hende jo. Det er jo ikke noget, hun skal være sammen med mange forskellige for at blive. Hun er ikke erfaren på den måde, hun har en beskidt fortid. Bare på den måde, hun ved, hvad hun laver. Og det kan du sagtens lære hende selv at gøre. Men jeg vil også sige, hvis det er... Nu lyder det lidt til, at du vil over i sexboldgaden, hvis man kan sige det på den måde. Er det korrekt? Ja. Ja, der vil jeg sige, at det er meget forskelligt fra person til person, hvem man har sex med. Så jeg vil sige, der kan komme en, som er mega erfaren på én ting, men så matcher det overhovedet ikke det, man selv er vant til. Og så virker det uerfaren. Så derfor så er det noget, man bygger op sammen. Ja, giver det mening? Der vil jeg give ham ret, faktisk. Ja, Jeg føler, at jeg sidder her og bliver belært. Det gør du også. Okay, men altså, det er jo 2025. Bodycountet resetter. I det nye år, har jeg jo ikke været sammen med nogen, så hvad siger du, dreng? Jamen, det vil jeg faktisk sige. Det er overraskende, at du ikke har det. Det overraskede mig faktisk at høre. Jeg er stadigvæk i chok. Ja, jeg vil gå så langt som at sige, at jeg faktisk ikke tror på det. Men det er så, hvad det er. Det er så, hvad det er. Det er så, hvad det er. Mit nye 0 body count, det er ikke sådan tiltrykkende. Din body count er jo ikke 0. I det nye år er det. Det kan du ikke vurdere på. Men hey, det er 2025. Jeg identificerer mig som jomfru. Så kan jeg ikke sige noget. Det skal du også bare have lov til, så. Jo, tak. Det skal du også bare have lov til at identificere dig som. Så identificerer jeg mig som den flaske. Er I religiøse? Altså, jeg vil sige, jeg er jo konfirmeret, og det er jeg jo af en grund, og det er jeg fordi... Er du ikke religiøs? Men beder du? Jeg er semi. Så du kan beder, man sige det? Så du beder? Hvis jeg har en svær periode i mit liv, så ligger jeg faktisk nogle gange og tænker på nogle ting, og så håber jeg på, at der er en eller anden større magt, der hører mig, så ting kan gå i opfyldelse. Men beder du til Gud? Ja, nogle gange gør jeg. I svære tider. Nej. Og så siger vi lige fadervor sammen. Kom. Nej, det går ikke. Altså, jeg er jo også kristen. Jamen, jeg er ikke kristen. Nej. Jeg er kristen. Jeg har et kors hernede. Nå. Hvorfor kigger du ikke på mit kors? Jeg har slet ikke set det kors. Nå, det er jo gået lige forbi næsen. Fuldstændig. Okay, hvad er 3 vigtige værdier i en partner? Loyalitet, ærlighed, og at man kan have det skide sjovt sammen. Så din bedste ven? Type shit. Ja, jamen, der er jeg enig med Magnus der. Der er jeg faktisk enig. Det er også de 3 vigtigste ting. Det vil så jeg sige. selvrespekt er ikke en af de ting? Jo, så fordi loyalitet, det er jo lidt går hånd i hånd med selvrespekt. Det er lidt det samme, vil jeg sige. Men jeg vil sige, at jeg er meget loyal. Altså, hvis vi havde en fremtid sammen,
Og du var sådan, Emilie, du skal stoppe OF. Så vil jeg sige, ved du hvad, kære Lukas? Jeg vil gøre det med det samme. Nå. Jeg skal ikke være sammen... Nå. Jeg kommer ikke til at være sammen med andre, det er kun dig og mig. Nå, hvordan vil du så tjene penge, hvis du stoppede din OF? Jeg har ikke brug for flere penge. Men lad os sige, okay. Jeg er villig til at gå ned og arbejde normalt. Nå, okay. Det vil du være villig til at gøre for min skyld, er det det, du siger? Du kan lære mig op som, hvad du er, hvad dit arbejde er. Jeg sælger. Præcis. Jeg er også god til at sælge. Ja, det må man sige. Det må man sige. Ja, du sælger dig selv ret godt i hvert fald. Ja, det må man sige. Det gør du i hvert fald. Så jeg har noget erfaring der. Ja, erfaring, der har du. Det kan man ikke løbe fra. Præcis. Det kan man simpelthen ikke. Nej. Det er rigtigt. Hvad tror I, der har været en stor faktor i, hvordan I er blevet, som I er i dag? Mine forældre. Nej, du har et godt forhold til dine forældre. Ja, det har jeg. Det er nogle gode forældre. Det må man sige. Nogle gode svigerforældre. Fremtidige svigerforældre. Og hvad med din fortid, dine forældre? Ja, jeg har en god fortid med mine forældre. Jeg elsker mine forældre. Men altså, hvad var det spørgsmål, der var? Hvad har man med til at danne dig som person? Der er mange ting, og det synes jeg virkelig kommer til at tage for lang tid, så jeg vælger bare at drikke på den. Jeg er også ved at være tørstig. Vær velkommen. En guffer, du fik derovre. Ej, det er fandme ulækkert. Ej, det er fandme ulækkert. Kom du ud af næsen nu, eller hvad? Lige før, mand. Nu er jeg bange for at tage det der reagerer sådan der, ven. Nå, men med den... Hvad er jeres body count? Ja, du kan ikke komme udenom den. Skål lige med hinanden. Vi skåler lige. Ja, jeg gider ikke snakke om det. Nej, jeg gider heller ikke snakke om det. Nå, så lad os snakke om mit. Mit body count er... Fucking clown. Ej, det smager virkelig ikke godt, det gør det sgu ikke. Ej, det må jeg sgu være lidt rem. 2 sekunder, jeg skal lige hurtigt. Nå, ja, hvad var dit body count? Nå, du vil gerne vide mit body count? Nej, men ellers så skal du drikke. Ja, så skal du fandme drikke, og det er snaps. Mit body count er 300 plus. Det er sådan det tætteste. Nå, så du er ikke over 400? Ikke nu. Jeg arbejder på det. Hun har jo... Hvordan kan du vide det? Hendes body count er jo 0. Det er 20. Undskyld. Det var godt, at I lige rettede mig. Sorry. Hvordan holder du styr på din body count? Har du noget skrevet ned i dine noter, eller hvad er det, du gør? I noterne, det er en klassisk. Du skriver det kraftedeme ned i noterne. Jeg har navnet, fuld navn, fordi jeg skulle lige kunne stalke nu sådan et par år efter, lige se, hvordan går det. Nej, det er crazy. Navn, og så skriver jeg, du ved hvilket år, og så skriver jeg datoen. Rater du dem ikke så? Nej, overhovedet ikke. Der er mange, der lige skriver sådan 7 ud af 10 eller sådan. Okay, crazy nok. Okay, det har jeg bare set, men okay. Jeg har også et spørgsmål til dig. Ja. Har du været sammen med et offentligt ansigt uden for OnlyFans, som ingen kender til? Hvis du har, hvem? Jeg har været sammen med en ældre herre, der har vundet guld i OL. Jeg kan ikke sige, hvilket år, eller... Så må du drikke. Ja, så må du drikke. Okay. Prøv, I kan lige få mig til at røbe halvdelen. Jeg tager et halvt shot. Nej, helt. Nej, det hele. Jeg sagde navn. Ja. Ej, hun sidder bare med det i munden. Det er hun vant til. Ja, det er hun vant til. Det er der ansigtsudtryk, jeg har lavet før. For en OF-creator mere respekt, desto mere hun tjener. Nej, det er lige før hun får mindre respekt, fordi så er der jo flere, der ligesom har set det, kan man sige. Godt svar, gamle. Ja. Okay. Ja, så I vil hellere have en, der næsten ikke har tjent noget, hvor billederne stadig ligger på nettet? Jeg vil slet ikke have en, der laver OF. Nej, det vil jeg også sige. Altså, det er det samme som at sige, jamen altså... Jeg ved næsten ikke engang, hvad jeg skal sammenligne det med, altså. Jeg vil ikke have det, altså. Om hun har tjent mange penge, eller om hun har tjent lidt penge, det er sådan set ikke det, jeg går op i. Så prøv at forestille dig, at du kan få en sugar mama. Du ved, at du ligesom bliver sådan en house man. Kunne du ikke tænke dig det? Altså, hvorfor er Wagyu-kød det bedste kød? Det er fordi, der ikke er mange, der kan få fat i det. Prøv at du har det sygeste. Det er fordi, der ikke er mange, der kan få fat i det. Som kvinde, hvis du så bare er let tilgængelig for alle mænd, jamen så gør det jo klart, at du gør det mindre attraktivt for en mand så at låse sig fast med dig. En ting er at være sammen en gang. Det er en ting. En anden ting er at have et fast forhold. Det vil jeg sige. Jeg føler, at jeg sidder for voksenskæld ud. Du er varm, gamle. Jeg sidder på sådan helt... Det skal du ikke. Jeg sidder og tvivler på mit liv nu lige nu. Altså... Jeg føler, jeg får voksensnak. Det er crazy. Nej, jeg føler, jeg får voksenskæld ud. Jeg har ikke skældt ud. Nej, men du sidder og belærer mig som en rigtig voksen. Nej, jeg synes, det er godt, det du gør. Kan vi klippe det? Kun det. Er I hulbrødre? Nej.
Det tror jeg bestemt ikke, vi er. Altså, det kan man jo aldrig sige med 100% sikkerhed. Det tror jeg godt, vi kan. Det tror jeg bestemt godt, vi kan sige. I kan ikke tænke jer det. Vi er ikke hulbrødre. Hvis vi er, så er det ikke noget, jeg ved noget omkring i hvert fald. Lad mig sige det sådan. Du bliver ved med at holde muligheden åben. Ja, jeg ved det jo ikke, altså. Jeg vil ikke Så hvor mange har du lige været sammen med? Hvor mange har du været sammen med? Ja, Jeg har drukket. Ja. Jeg har også drukket på den der. Ja. Så er det slut der jo. Og så spørger det samme spørgsmål igen. Så bare drikker. Hvad er jeres yndlingsgenre nu på nu? Nej, der drikker jeg kraftigt med. Det gider jeg ikke, det der. Altså, jeg ser det ikke, så jeg må vel drikke. Ej, gammelt fucking kap, det her. Vil I helst lave et collab med mig på OF, eller drikke et shot til? Drikke et shot til? Jeg vil så give den gas. Så det vil sige, hvis jeg ikke drikker, så skal jeg lave et... Præcis. Ja, okay, fint nok så. Men okay, fint. Det der det er meget bedre end tequila. Ja, det der tequila, det er... Hvorfor kan du ikke snakke ordentligt? Fordi at... Han begynder at blive stiv nu. Ej, lad være, nu stopper det. Har vi et spørgsmål til Nu er hende? det serious business igen. Har vi et spørgsmål til hende? Der har vi det ikke fået. Nej, men skal vi lige give hende et også, fordi jeg synes, vi bliver spurgt rigtig meget det ud. synes jeg også, det synes jeg også. Altså, og jeg ved, altså, jeg synes faktisk, vi formulerer os fint, men synes der jeg skal da også være noget retur, ikke? Ja, jo. Så du bliver til Gud nu. Nej. Yes. Okay, lad mig spørge. Hvis du kunne spole tiden tilbage og lade være at starte på OnlyFans, havde du så gjort det? Nej. Hvorfor? Det er et godt spørgsmål. Hvorfor? Fordi jeg ved ikke, hvad jeg ellers skulle lave. Altså, Normal? Arbejde normal? ja, jeg kan godt lide frihed, og jeg har altid seksualiseret mig selv. Altså, så var jeg en hoe uden at blive betalt for det, eller kan jeg være en online hoe? Nå, så du var også sådan, før du startede på jeg er OnlyFans? født sådan her. Okay, det har været slemt for din mor, ved Ja, altså. ja. Altså, min far var ikke til stede. Det er sådan lidt baggrund Det til. kan man da godt nok. Jamen, jeg ved det. Og det, vi giver ham ikke skylden, men vi takker ham for at være her i dag. Nå, så du tror, at det havde været anderledes, hvis han havde været til stede? Prøv, skal du være psykolog? Nej, jeg spørger bare. Nej, men jeg synes du skal være psykolog. Fordi jeg føler sådan, jeg har lyst til at åbne helt op for dig. Og både ben og sind. Det skal du også bare gøre. Meget gamle, så skal du være spækhænder nu. Okay, vis mig jeres cum-face. Nej. Så drik. Nej, jeg laver ikke et specielt ansigt, når jeg gør det. Så. Du har aldrig lige kigget dig selv i spejlet, og så lige tjekket det ud. Ej, hvordan skulle jeg? Har du gjort det? Gamle drik nu. Ej, jeg kan simpelthen ikke. Okay, jeg kan ikke lade ham lide alene, det kan jeg ikke. Det er for at være en god ven. Nej. Ej, Magnus. Vi skal have en spand. Er det bros before hoes? Ja. Selvfølgelig er det det. Man vil altid vælge en bror frem for en prostitueret. Er det ikke det definitionen af en hoe er? Jo. Det er rigtigt, det er rigtigt. Selvfølgelig. Altså, hvis jeg lige skulle til at betale for en luder, og min kammerat sagde, nej, det er faktisk min søster, så har jeg sagt, ved du hvad, jeg gør det ikke. Jeg havde altid valgt bros before hoes. Lad mig sige det så. Du er så syg med de der sammenligninger. Crazy. Han er også sælger jo. Jeg sammenligner Ja, det. Han skal komme ind i hovedet på folk. Mit ordforråd er Du stort. har- Hvad skal jeg gøre ved det? Du har solgt... Ja, jeg har solgt et eller andet i hvert fald. Du har solgt dig til mig. Okay, det er jeg glad for. Eller, Jeg vil gerne have dig, er det, jeg siger. Okay. Så lad os have en runde. Rate mig 1-10 udseendsmæssigt. Hvis ikke jeg lavede OF. Jeg har ikke tænkt mig at rate dig. Det kan jeg ikke. Når jeg skulle da. Jamen, jeg vil sige, Du på en har en god vej dag ud. kan du godt snitte op på 7,5. Er det her en af mine gode dage? Ja, det ved jeg ikke. Eller ja, det ved jeg ikke. Måske ikke. Det skal jeg ikke kunne sige. Det var sådan en garanti. Altså, vil du se mig på andre dage? Er det din måde at invitere mig på en date? Ej, det ved jeg ikke, om det er, men altså... Jeg synes, vi skal date. Ja, det kan jeg godt forstå, du synes. Damn, selvtilliden er også i orden. Hvorfor har du Stewie tatoveret der? Hvorfor spørger alle om det? Fordi det er Stewie. Kan du se, han er nøgen?
Hvorfor sukker du sådan? Det gør jeg heller ikke. Det vil sige, at i dine OF-videoer, der kan man se fucking Stewie. Jeg ligger og triller her med nøgen Stewie. Ej, det er crazy. Ja. Altså, bare fordi man laver OnlyFans, så betyder det ikke, at man bliver grimmere, jo. Nå, men jeg har bare, med al respekt, så har jeg en kæreste, og derfor så har jeg ikke tænkt mig at rate nogen. Det føler jeg ikke, jeg kan. Altså fair nok, nogen gør det. Jeg føler bare ikke, jeg kan. Har du en kæreste? Nu synes jeg lige, at vi tager... Prøv at høre her. Bare fordi du har en kæreste, så kan du da godt se med dine øjne. Selvfølgelig. Du bliver ikke blind af den grund. Du bliver ikke blind af den grund. Selvfølgelig kan jeg se det, men jeg ser kun hende. Jeg ser kun hende. Okay, det der, det er crazy. Det er crazy. Vil du dedikere et shout-out? Ja, dedikerer lige et shout-out. Kom med det. Jeg elsker dig, skat. Jeg er glad for, at du ser med. Ej, hvorfor du? Kom, næste spørgsmål. Jeg tror, det var det. Vil du date mig? Jeg ved godt, det er meget direkte. Det vil jeg ikke, nej. Okay, så lad os lade være med det. Tror jeg så bedst. Ja, jeg har også nok ikke Krause. Så. Hvad? Jeg har også nok ikke Krause. Nå, så I dater faktisk dig, Krause? Det kan jeg ikke svare på, fordi at jeg har lovet at holde det... så skal du drikke. Hvorfor skal vi drikke? Du har ikke spurgt om noget spørgsmål. Jeg vil også gerne kalde på min livlinje. Fællesskål? Nej, lad os slutte af på en fællesskål, og så kalde det vi en slutter video. af på en Lad os kalde den. Jeg har lige haft den her i munden, så jeg tror ikke, I skal klinke. Har du spyttet det ud igen? Ja, ned i den? Ja, I var der med. Jeg synes også, der var lidt bobler dernede. Jeg tænkte, hvad er det? Det er bare sådan rester og sidder i min mund. Ej, prøv lige at høre det der, altså. Det er jo helt vildt. Tak for videoen. Det var det på Sandhed Shot med gutterne, han har sagt. Yes, gutterne. Vi er gode venner nu. Det har vi hele tiden været, synes jeg. Synes du ikke også det, Magnus? Jeg ved ikke helt, om han er solgt på mig nu, men dig og mig, vi har en god kemi. Den tager vi senere. Så tak fordi I så med i den her Sandhed Shot. Håber, I blev underholdt. Jeg var i hvert fald godt underholdt. Jeg synes, I er noget af det sjoveste, især dig, Lukas. Så vil I sige mere af det her? Så like og subscribe. Det han sagde. Kommenter, hvem jeg skal lave Sandhed Shot med. Gå ind og følg min Instagram, Lukas Coleman. Den står på skærmen, måske. Jeg går ind og følger dig. Og så ses I i næste video. Ja, kan du godt link til mig i bio egentlig? Ja, og mig. Nej, I behøver ikke link til mig. Er I her kun for Cloud? Nej, I behøver ikke link til mig. Jeg er ligeglad. Ja. Vi ses.